Han møder Roman Povarsny, og så er spørgsmålet, om han hjælper hans landsmand en anelse her. Kolotai færdig for i aften. Lindgren færdig for i aften. Lindbæk har stadigvæk en chance. Og Laguta altså på 9 point. Zetterstrøm er også med i Heat 20, der bliver en thriller. Ja. Nu kan Niels Christian Iversen håbe på dansk hjælp. Hvis Leon Madsen kan gå hen og tage den heat-sejr her, så vil det hjælpe Iversen. Det er meget, meget vigtigt, det her. Og det er jo altså det her, der er klassisk med sådan endagsfinaler. Ja. Altså, der gives ikke en ekstra chance. Og det er altså manden i den blå hjelmfarve, Artem Laguta, som helst ikke må vinde sit heat. Set med danske briller. Set med Niels Christian Iversen og danske briller, ja. Og det er vel det, vi gør. Her er han. Iversen ud at kigge på. Det er altså mange penge. Det er meget prestige. Det er utrolig meget, der står på spil lige nu. Kom så, Leon Madsen. Leon Madsen, gul hjelmfarve. Laguta, blå. Kommer ikke så godt afsted, Laguta. Jo, det gør han. Han ligger inde ved linjen. Madsen langt ude. Leon Madsen holder godt med gas på. Han er toer lige nu. Han har fået at vide dernede, han skal køre forbi ham. Han har fået det at vide, Leon Madsen. Det bliver ved på. Og han vil gerne gøre det her for Niels Christian Iversen. Det er der ingen tvivl om. Han har fart på den lille Leon Madsen. Han er langt op i banen. Måske lidt for langt op. Nej, han holder godt med gas på. Artem Laguta, han er i front. Leon Madsen skal forbi ham. Der er 2 omgang igen. Som du siger, Jakob, Leon Madsen skal op og vinde heatet, hvis Iversen skal have en chance. Ellers så bliver Artem Laguta en sensationel vinder af Grand Prix Challenge 2010. Han blev ikke vinder endnu, fordi at Antonio Lindbæk kan rent faktisk nå op på 13 point. Men han er en Grand Prix-kører for 2011, og det vil være helt fantastisk. Det er altså ikke slut endnu. Kom så nu, Leon Madsen. Sidste håb for Niels Christian Iversen. Det brister. Laguta holder hjem. Det er en sensation. 19-årige Artem Laguta fra Bolshoi Kamen i Rusland er Grand Prix-kører 2011. Saifudinov ikke længere den eneste russer. Artem Laguta kommer I alle sammen til at høre meget mere til næste år. Om han også vinder i aften, der var jeg lidt for hurtigt. Det skal vi lige have afgjort i heat nummer 20. Men det er jo så flot. Prøv at se der. Sådan en ung knægt. Han er simpelthen Grand Prix-kører nu. Han har jo været wildcard-kører og har været med. Og vi har kørt det lettiske Grand Prix i Daugavpils, men sikke dog en lufttur for sådan en ung knægt der. Han er med i VM. Det har han faktisk ikke. Det var hans bror, Grigoris. Okay, så han har været reserve. Han har været reserve, ja. Han har ikke kørt et eneste Grand Prix-heat, Artem Laguta. Det er desværre lykkes ikke for Leon Madsen. Nej, men jeg synes, han er god figur af Leon Madsen de sidste 2 heat her. Om tingene drillede for ham, han fik ikke startet godt nok 3 sidste pladser i sine 3 første kørte heat. Og så måske også en bunke nerver nede i maven. Det lykkes ikke for ham i aften, men kommer tilbage og laver 5 point ud af 6 i sine sidste 2 kørte heat. Ganske udmærket Leon Madsen, men selvfølgelig langt fra nok til at være med i Grand Prix-serien. Men Artem Laguta er Grand Prix-kører i 2011, og den eneste russer på nuværende tidspunkt. Vi ved jo ikke, om Emil Saifudinov får et wildcard endnu. Ja, det gør han. Han får et af de 4 permanente. Det gør han jo nok højst sandsynligt. Det vil jo være en skam andet. Men det er understreger, at der sker noget i Rusland i de her år. Ja, hold da op. Nazdravia. Det er en stor triumf for hele det russiske kollektiv. Ja, se hvordan de glæder sig alle sammen. Det synes jeg jo er flot. Ja, han er glad. Artem Laguta, mine damer og herrer. Der trådte han ind i verdenseliten. En ny stjerne er født. Men Ipsøby, det der er meget, meget vigtigt her, det er jo, at Frederik Lindgren, hvis så frem, at han ender i top 3, så skal vi huske på, at Iversen, han skal altså ud og lave en heat-sejr nu, for det betyder så meget for Niels Christian Iversen at få nogle point. Fordi hvis Frederik Lindgren slutter i top 8 i VM Grand Prix i den her sæson, så er det nummer 4 fra det her løb Grand Prix Challenge, som får en plads i næste års Grand Prix-serie. Så derfor er det meget vigtigt for Niels Christian Iversen at gå ud og give noget gas nu. Ingen tvivl om det. En 4. plads kan godt være adgang til næste års Grand Prix-serie.
Så er vi afsted. Det er en drømmestart af Zetterstrøm. Hvor har vi Lindbæk? Lindbæk på sidste pladsen. Det er Zetterstrøm. Og så kommer Iversen. Det er Magnus Zetterstrøm. Hvor har vi Antonio Lindbæk? Nu kommer han rundt. Det gør han, og Lindbæk skal altså ud og lave nogle point her. Han får også lov til det af Zetterstrøm, måske. Ja, må ikke han gør det. Det er flot kørt af Zetterstrøm, jeg tror. Men Iversen desværre på sidste pladsen. Nej, et heat, hvor de kører her. Sidste heat, heat 20. Og så er spørgsmålet, om vi får nogle omkørsler. Fordi Zetterstrøm kan jo rent faktisk op på 11 point. Og det er det samme som Lindgren. Men Antonio Lindbæk, nu skal han rundt. Det er som om Zetterstrøm venter på ham. Hvor er du? Ja, Iversen er kommet op på en tredje plads. Det blev Zetterstrøm. Og men Lindbæk indløser Grand Prix-billet med det her. Antonio Lindbæk. Nå, op på 12 point ligeledes har Artem Laguta 12 point. Han er Grand Prix-kører. Så vi får altså en omkørsel med kørende på 11 point, og dem er der 3 af. Og det er altså Janusz Kolacaj, og det er Magnus Zetterstrøm. Og så er det Frederik Lindgren, der hver har 11 point efter mit regnestykke her. Så vi får altså en omkørsel med 3 kører om en ordinær plads, så vidt jeg lige kan regne ud. Niels Christian Iversen med blå hjelmfarve her var helt op at kysse førerpositionen, men desværre røg han ned i bunden. Det ser ud til at blive 2 omkørsler om første og anden pladsen, og så om det tredje wildcard, eller det tredje Grand Prix-kort. Ja. Vi har fokus på de 3 pladser, og der er jo en omkørsel om førstepladsen, og den bliver selvfølgelig imellem Antonio Lindbæk og Artem Laguta, og det er jo selvfølgelig præmiepengene og æren, man kører om der. Og så skal vi vist have en omkørsel også med 3 kører om den sidste plads. Her ser vi altså resultatet for heat nummer 20. Magnus Zetterstrøm vinder. Han bringer sig op på 11 point. Antonio Lindbæk på 12 point. Og Kapinski 3 point. Dårlig aften for ham. Og Niels Christian Iversen slutter af med en sidste plads og indkasserer altså 7 point. Alt i alt. Og det må vi jo så desværre sige, at det er langt fra nok. Og en skidt aften set med danske øjne. Vi har altså hverken Niels Christian Iversen eller Leon Madsen med i næste års Grand Prix-serie. Men som billedet ser ud her, the standing efter de 20 ordinære heat, det er altså Antonio Lindbæk og Artem Laguta, som mødes i en omkørsel om første og anden pladsen. De 2 kører er permanente kører i næste års Grand Prix-serie 2011. Vi får en omkørsel med 3 kører. Janusz Kolacaj, han har 11 point. Han møder Frederik Lindgren fra Sverige. Og den anden Grand Prix-kører, Magnus Zetterstrøm, på 11 point. Så altså en omkørsel med 3 kører om tredjepladsen. Men selvfølgelig, det er nok ikke så meget metallet og pokalen, der tæller. Det er simpelthen den sidste ordinære plads i Grand Prix-serien. Så uha. Det bliver 2 store omkørsler. Og så har vi altså på en 6. plads der Thomas Jonasson, som har egentlig vist et flot resultat i aften. Ung fyr, som vi kommer til at se meget mere til. Så det er virkelig lagt op til noget af et brag af en kamp for den sidste plads. Men selvfølgelig også æren i at vinde Grand Prix Challenge. Her har vi Antonio Lindbæk, som er nede ved Søby i pitområdet og gør klar til interview. Og han kan jo kun være glad og tilfreds. Her har vi ham. Vi stiller ned til Søby i pitten. Antonio Lindbæk, velkommen tilbage til Grand Prix-serien. Tak så meget. Hvad er det, der har gjort, at du var jo for et par år siden, var du ved at opgive din karriere og ville inte åka speedway mere. Nu er du lige pludselig tilbage på toppen. Nu är vi tillbaka och nu kör vi. Vi har dock ett race kvar idag om första platsen, så vi tar det först, sen kan vi fira. Men det vigtigste mål, det har du indfriet. Om du bliver 1 eller 2, og det betyder kanske inte så mycket. Absolut inte, men det är alltid kul att vinna, absolut. Men vi är tillbaka i Grand Prix och det var det som jag satsade för i år, så yes. Og han skal altså ud og køre om et øjeblik, Antonio Lindbæk, om første og anden pladsen. Her kan vi lige se, hvor der bliver trukket lod til startgatesene hernede i pitten.
Og det vi har... Там трое едут за третьим. Og her kan vi se race director Ole Olsen stå sammen med juryformanden Grodzki. Og det er altså først en omkørsel med dem, der har 11 point, som Jakob var inde på, og så bagefter med Artem Laguta og Antonio Lindbæk om den endelige sejr, som selvfølgelig ikke betyder så meget. Det er selvfølgelig først og fremmest Grand Prix-pladsen, der er vigtig. Og jeg håber, Ib Søby kan høre mig nede i pitten der. Det kan jeg godt, Jakob. Og det er rent faktisk der, så vi altså lodtrækningen, og den kommer nu, og det er jo selvfølgelig altid spændende at se Ib Søby lodtrækningen om hvem der skal vinde løbet. Men vi må erkende, at den sidste plads i Grand Prix-serien her, det er nok den, der tæller. Janusz Koloczki der smed simpelthen det hele væk i sit sidste heat. Spørgsmålet er, om han kan trække sig tilbage. Uden for billedet kan jeg fortælle, at Koloczki i tæt samtale var han lige før med Krzysztof Sigielski. Altså godt klar over, at man kan tydeligt se det på ham hernede, at det virker som om, at han er godt klar over, at det var hans egen fejl. Hjelmfarve. Undskyld, jeg afbryder dig, Ib Søby, men altså Antonio Lindbæk, han får bane nummer 1, og det kunne godt gå hen og være godt for ham. Og så var der altså bane 4 der. Herfra har vi lige Ole Olsen, og Ole kan lige komme med en officiel melding hernede fra. Ja, vi har jo tre mand på 11 point, og Frederik Lindgren, han har trukket en rød hjelmfarve, og Magnus Zetterström blå, og Janusz Kowalski i hvid. Og de kører om første hit, det er om tredjepladsen. Og så i næste hit, der bliver kørt om, det er Antonio Lindbæk, kører i rød hjelmfarve, og Artem Laguta i gul. Og det er så om førstepladsen? Det er om førstepladsen. Tak skal du have, Ole. Så håber vi har det på plads herude i sendevognen. Jeg bliver hernede, Jakob, lige at holde øje med og måske prøve at samle nogle reaktioner op i løbet af de næste minutter her, hvor vi får gjort klar til de her 2 omkørsler, hvor altså den første, det bliver en regulær gyser om næste års Grand Prix-serie. Det er nok også bedst, du bliver dernede, Søby, lige for luften. Du har jo løbet meget frem og tilbage i aften. Ja, der burde være en elevator her på Vojens Speedway Center. Men nogle fede billeder hernede fra. Her har vi altså Ole Olsen, som ringer op til dommeren, og det er jo selvfølgelig meget vigtigt at informere dommeren om de rigtige startplaceringer, der sidder oppe i dommertårnet heroppe, hvor jeg sidder i øjeblikket. Her har vi så stadionspeaker Jens Nim, og så har vi altså Clark of the Course, Svend Carstensen. Her har vi så pitten med Antonio Lindbæk, som sidder i stolen her, og er jo selvfølgelig utrolig glad for, at han næste år er i Grand Prix-serien, og det er så flot. Han er en meget, meget dygtig ung kører, som kan glæde sig over det, men i billedet har vi jo altså også Brian Andersen her, som absolut får ham lige lidt ned at sidde. Tag det nu roligt, min dreng, fordi at det er ikke færdigt endnu. Vi har kvalificeret os, men det handler om os, det er altså også lige lidt at gå ud og vise, at det her, det handler om at få noget succes hele vejen igennem. Nu starter vi lidt fra 0 igen. Vi er med i Grand Prix-serien, men den skal vindes. Vi skal vinde Grand Prix Challenge her i Vojens 2010. Og rundt omkring kan jeg da lige fortælle hernede fra pitten, der er der jo så resignation de andre steder. Nu får vi meldingen om, at de kørende skal til at gøre klar til omkørslen, men der er sådan en resignation hos nogle af kørende. Niels Christian Iversen, stor skuffelse, udtaler sig til Ekstrabladet. Der er andre steder, folk sidder tomme i blikket og ligesom og kigger på, hvad var det, der gik galt for mig i dag? Jeg havde satset så meget på det her, og så blev det desværre ikke til noget alligevel. Her tror jeg, vi har Gregor Schwalasek fra Silona Gora, som altså også har skuffet, ligesom hans landsmand Sebastian Ulamek, og nu skal altså Janusz Koloczki